Hej Susanne. Hej Eve. Rigtig hjertelig velkommen til Jyllinge. Tak. Jeg er glad for, at du vil stille op her til et interview i dag og fortælle lidt om det selvkærlighedsforløb, du har været på hos mig her. Et online forløb på 21 dage. Det var rigtig sødt af dig, at du ville stille op til det. Selvfølgelig. Vil du fortælle mig lidt allerførst, eller fortælle seerne lidt om din baggrund, Susanne? Ja, jeg er født i en søskendeflok på 5, hvor jeg var den midterste. Har senere selv fået 5 børn. Og med forskellige mænd. Har levet i en travl hverdag. Og nu synes jeg, det må være tid til, at der bliver lidt tid til mig, hvor alle ungerne er fløjet for redden. Og jeg kan gøre, hvad jeg selv vil. Det lyder godt. Der er noget med, at du har været lidt i medierne her på det sidste, Susanne. Der er noget med Maryfonden og Røde Kors, det startede med, ikke? Jo, det er rigtigt. Jeg så en annonce i den lokale avis, hvor der stod et eller andet med, hvis man savnede nogen at være sammen med, gå i biffen med, eller noget, så kunne man ringe til et nummer, og det gjorde jeg med det samme. Og så begyndte jeg at komme i Røde Kors mærket under Maryfonden, og det skulle frem i medierne, så der er nogle flere, der kan blive hjulpet ud af deres ensomhed. Og de spurgte så mig, om jeg ville være frontfigur, eller hvad det hedder. Ja. Så det har jeg været. Både BT, Berlingske, den lokale sjællandske. Jeg har været i B4 Sjælland, jeg har været i København, B4 København, tror jeg den hedder, B4 Næstved, og lige om lidt i hendes verden. Ja, det er fantastisk. Mediestilen Susanne her. Ja. Og så på et tidspunkt her for nogle uger siden, der støttede du på et selvkærlighedsforløb. Ja. Hvad fik dig til at melde dig til det? Ja, det sprang bare lige i øjnene, så det tænkte jeg, det måtte være mig. Ja. Så det skulle jeg prøve. Ja. Og det lød jo godt, fordi jeg vidste da godt, at jeg havde behov for at blive lidt mere selvkærlig og holde af mig selv. Ja. Så det sprang jeg på og tilmeldte mig. Ja. Kan du sætte noget ord på nogle af de følelser, du havde før du startede? Hvordan du havde det før forløbet? Følte mig nogle gange udenfor. Følte, at jeg ikke var okay. Følte ikke, at jeg kunne være i blandt andre, og sådan, hvor det er lidt svært at sige, de der følelser sådan 100%, hvordan det var, ikke? Men lige pludselig blev bevidst om, at jeg havde ikke nogen at gå i biffen med, eller biografen med, eller jeg har mine børn, men de skal jo ikke hænge på mig. Nej. Ja. Okay. Hvad synes du så om selve forløbet, altså med mine metoderne, og det med, at der var 21 dage, og du fik en mail hver dag, altså, hvordan har det fungeret for dig? Jeg synes, det har fungeret godt, men i starten skulle jeg tage mig selv sammen for at gøre de ting. Ligesom jeg måske udskyde det lidt, fordi det er lidt grænseoverskridende at stå og kigge sig selv ind i spejlet og sige, Susanne, du er dejlig, Susanne, jeg elsker dig, Susanne, så videre, så videre. Ikke? Det er meget grænseoverskridende i starten, men hvis man vil de ting, og man vil komme videre med sit liv, så skal man nogle gange bryde nogle grænser. Og det kan være som bare kigge sig selv ind i øjnene og sige, jeg elsker dig. Ja. Og så var der en mail hver dag. Der var der en mail hver dag, og det var dejligt at stå op til. Hvor det er de 21 dage, der savnede jeg det næsten. Så er det godt, jeg har dem endnu. Ja, så. Det har du nemlig. Ja. Har du været på noget tilsvarende forløb tidligere, Susanne? Jeg har nok tilmeldt mig nogen, men jeg har aldrig gennemført. Nej, det har jeg ikke. Har det så også, nu bliver jeg lidt nysgerrig, har det også været, hvor der har været en mail hver dag, eller har det bare været... Jeg kan ikke huske det. Det har der nok, men jeg har bare ikke. Det har bare ikke været tid. Det har ikke været tid lige der. Eller også har du ramt lige plet med, at det har været nemt og overskueligt. Det har ikke været hele timer. Det har været, og samtidig blev vi også holdt lidt i hånden. Sådan med, har du nu gjort det? Og indimellem kom der en ekstra mail om, at... Og lidt i Facebook-gruppen også. Ja, det skulle jeg også lige til at nævne. At Facebook-gruppen, hvor der sådan lige, har du husket at kigge dig selv i spejlet, og sådan en lille kærlig skub hver dag. Det var dejligt. Okay. Har du oplevet nogle konkrete forandringer efter forløbet, eller en eller anden form for positiv udvikling? Jeg kan jo se mig selv i øjnene i dag, og det har jeg nok ikke gjort i mange, mange, mange år. Jeg synes, det er en naturlig ting, når der er spejl, og så kigge mig selv i øjnene. Det er ikke sådan, så når jeg går på en café, og så står og siger, jeg elsker dig, Susanne. Så kan jeg måske tænke det. Ja, det er det, man kan. Det er blevet en naturlig ting. Det er blevet en naturlig
for mig, og jeg må godt være der. Jeg har også en mening, og den er lige så god som de andres. Ja, Jeg er lige så god som de andre. det er du nemlig. Ja. Dejligt. Det er rigtig dejligt at høre, at det har haft effekten på dig, Susanne. Det er nu 3 år siden forløbet sluttede snart her. Og arbejder du så videre med nogle af teknikkerne? Bruger du de mails, du har liggende? Kommer du videre med det? Jeg bruger indimellem mailene. Og så som sagt, så bruger jeg det med at kigge mig selv i spejlet hver dag. Og det har jeg jo aldrig gjort før, finder jeg lige pludselig ud af. Så ja, for nu nævnte du selv lige før også, at du bruger spejlet caféen-agtigt. For det var også en af mine opfordringer. Brug alle de spejle, du kommer i nærheden af. Ikke kun på et badeværelse hjemme hos dig selv. Ja, det er rigtig godt at høre, at du bruger dem. Hvad har gjort den største forskel på dig i forløbet, under forløbet her, Susanne? Kan du et bestemt sted, du kan mærke, at det har gjort en forskel? Det er nok den der med, at jeg kan kigge mig selv i spejlet og sige, du er okay. Ja. Og uden at grine og synes, at jeg er fjollet, og hvor er det dumt at høre på. Nedgøre mig selv. Jeg taler ikke nedsættende til mig selv længere, hvor jeg måske før, det er sgu også for dumt det her. Det gør jeg ikke mere. Sådan. Ja, det har gjort en forskel. Og hvis andre siger noget negativt om sig selv, så er jeg også begyndt at prøve at vinde, det kan jeg ikke se, du er dum. Eller sådan, hvor jeg ligesom prøver på at hjælpe andre til at se, at de også skal være selvkærlige, uden ligefrem at sige det til dem, men på den gode måde, synes jeg selv. Ikke? Ja, hvor er det godt at høre. Kan du vurdere, om forløbet har gjort en forskel med hensyn til ensomhed for dig? Den er meget svær at bedømme, men ved det, man gør noget konstruktivt, og gør noget godt for sig selv, som det her, så er jeg helt sikker på, at det har gjort en forskel. Der er sket meget i mit liv de sidste mange måneder, så, og det har også været med til at gøre en forskel i mit liv, at være med på det her forløb, og blive bevidst om, at det er okay, jeg er her. Det er okay, at jeg siger min mening. Jeg skal også være her. Ja. Helt bestemt. Der er også en plads til dig. Der er også en plads til mig. Ja, lige præcis. En god plads. Ja, tak. Ja. Det var rigtig dejligt at høre, hvordan du har oplevet forløbet, Susanne. Det er jeg meget taknemmelig for. Tak fordi du kom til Jyllinge. Selv tak. Det er hyggeligt at hilse på jer og på dig. Tak skal du have, Susanne. Vi ses. Hej hej. Hej hej.